vent lidt. Jeg tager intet våben. Jeg tager kun guns med. Så det bliver windlass og gun. My name is Johnny Allen, and I'm the fastest jerker alive. Jeg har en gun. Det har jeg også. Jeg har aldrig prøvet den før. Jeg har en gun. Hvordan bruger man den på? Nu jeg skal lige teste den. Så helt jo. Okay, vi tester det på fuglen. Ja, der er dummies lige her. Holy fuck. Jeg prøvede at ramme ham. Hvorfor har jeg kun 6 skud, bro? Jeg skal bruge flere skud. Fuck, den må gøre næste. Jeg har ikke nogen våben, gutter. Jeg har kun guns. Hvad vil du have den der? Det kan jeg godt. Oh my god, Mons, vil du have den der? Fed loot, mand. Jeg lader lige min gun. Ja, så tager jeg slet ikke en evighed. Jeg ved ikke engang om... Oh my god, jeg har ikke noget våben. Hjælp! Okay, jeg må skyde ham. Så vi skal finde et våben til dig. Ja. Sådan er Johnny bare. Nu er korrekte. Alright. Malte, let's light them up. Come on, fuck my gun. Let's light them up. Flammegun! Eat lead! Fuck, vi er tough. Aim! Så affyrer. Og man skal bare venstreklik på den. Jeg tror man skulle holde den inde. Den er good. Okay, jeg lader den igen. Det har du ret. Han lukker døren! Fuck. Magnus, vi skal ind og redde Johnny! Johnny! Johnny er blevet skudt. Au! Fuck ham. Johnny misser sit critical strike. Jeg bliver fireballet meget hårdt. Det går ondt. Au. Jeg er død. Johnny gamer. Fuck! Spectator fucking døren. Kom her! Johnny vinder Johnny altid. Allen. Greetings. Det kunne være sjovt, hvis jeg havde lukket døren. Der er folk. Eller hvad? Light her up! Jo, der. Ja, derovre. Come on. Stand positions. Aim. Let it rip, boys. Fire up, boys! This doesn't break it. 2, 1! Affyr! Jeg ramte ham. Reloader! Også ham. Reloading. Reloading! Der er 3 mænd, der vogter en bro. Firing! Godt partner. Reloading! Det er død! Fire up, boy! Jeg ramte ham! Jeg har dræbt en barbarian! What? Jeg døde til en archer. Jeg har dræbt en til! Archerne 1. Jeg har slået ham sådan 40 gange i hovedet. Okay. Jeg har også one, bro. Tid til at beskytte. Der er folk. Jeg åbner lige porten nu. Skal I med op? Skal I med op? Ja. Jeg bliver her åbenbart. Jeg er lige i gang med nogle æren, 2 sekunder. Fuck nu af dit lorte æren. Fire him up, boy! Hjælp! Der er en kvinde. Jeg hopper. Det er godt nok ned.
Jeg er fucking død. Johnny Allen, skud! Skud, Johnny! Jeg måtte aldrig lade. Okay, hvor er gunnen? Er den ikke til Der. fighter? Jo, der. Og så skal jeg have det der store skjold. Hvordan tror jeg det? Det er der. Nede i Så bunden. intet longsword. That's for the weak. Og så slår Magnus, eller Malte dem. Mig og Magnus, vi er skjoldmænd. Det er en god idé, det er en god idé. Ja. Der er folk. Light them up, boys! Light them up, boys! We're sending them back to Texas. Jeg ramte ham! Kom der. Han tog massiv skade. En mere! Hvorfor lukker vi døren? Hvorfor spiller du han mig? Ja, det må man nok sige, Daniel. Jeg ved ikke, hvorfor vi gør det. Daniel, er du også lidt low? Ja, jeg ønsker tidligere eller? Nej, der var vejen. Ja, så jeg tror ikke, jeg kunne fejle. Jeg har ramt ham! Ja! De er intet. Bare jeg havde tid til at reload min handkæde. Gutter, jeg tager dem. Jeg holder dem væk, gutter. Husk mig. Bare lige giv mig tid til at reload min handkæde. Sådan, Bella Nutella. Bella Nutella, kom væk! Jeg ramte mit skjold. Det var ret sjovt der. Ja. Hvorfor ser Magnus ind i så britisk skud? Pinjitsu. Herover. Help. Ja, Bella Nutella. Ja. Fik du op? Der er kun Rogan. Tag Rogan. Fuck dig med. Flygt. Ikke lad ham flygte. Bare rolig. Jeg leger dør. Han går lidt igen. Han går den vej. Kom, gutter. Hey Malte, kan jeg få min halberd tilbage? Ja, jeg lægger den op lige heroppe til dig. Lige der. Fuck, der kommer Fortnite også. Man skal være gået ind, når man er... Der er folk der! Jeg skal redde min bro! Bam! Jeg ramte ham lige i maven. Lige i brystkassen. Jeg tror også, jeg ramte ham. Jeg er usikker. Det lignede, jeg ramte ham. Så vi passer på, at den går på broen. Det er ikke det. Tak, så efter ham. Jeg har desværre ikke flere skud til min hand. Jeg faldt ned, bare roligt. Jeg er bekymret for, at der er en gut oppe ved mig. Eller Nutella, du må ikke dø på mig nu. Hvad er der en person her? Eller Nutella, du døde på mig. Det er sådan en særlig karakter, der bare dræber alle. Gem dig i mørket. Bandage. Sæt et bål. Oh my god, han er så fucking død. Fight! Shoot! Vi skal alle sammen! Så springer jeg i luften. Det kan jeg fandme godt mærke. Skal jeg ikke bare sætte et bål? Jo, bare midt i det hele. Der er en gut bag dig. Ja, der er. Hvad er skyggerne? Shit, fuck, jeg er død. Det er helt vildt. Det er et helt hold. Sæt dig ned, makker. Sådan der. Fuck, hvor W. Daniel, hvad skal jeg gøre? Tag mit hjerte, og så revive mig ved den der station lige bag dig. Jeg tror, jeg er lidt død. Ew. Fuck, det var W det der. Lad dem op! Jeg ramte ham lige i maven, gutter.
Jeg føler Bella. Oh my god, han har også en gun. Hjælp! Hvis vi har mødt vores match. Og hvis vi har mødt vores match. Hjælp! Jeg gunner ham. Kom. Jeg gunnede ham. Pas på, Magnus. Jeg rammer mig ikke nu. Bella Nutella, hvorfor du skal i live? Kan du ikke være i live, Bella Nutella? Hvad, de gav op på dig. Holy fuck. De kan ikke gøre noget! De kan ikke gøre noget, jeg er en idiot. De kan vise, at de ikke slå mig. Yep. Go back. Go away. Go away. Go away. Go away. Go away. Jeg har brug for assistance. Move inbound, boy. You're going down. Daniel, kom over til mig. Spiller nu så, kom så! Ja. Efter dem! Jeg lå ham her! Bella Nutella, du forlod mig! Jeg kan ikke. Ja! Bella Nutella, jeg Fik dræbte vi dem! dem! Fik vi dem! Ja! Fik vi dem! Hjælp! Dræb! Holy shit, Bella Nutella! Oh my god, jeg sad i et hjørne i sådan hele game. Vi må ikke komme væk med det lort. Jeg ramte Barbarian. Jeg løber ind. Mig først. Jeg ramte ham! You pussies! Get back here! Ja, jeg ramte ham med min gun. Det er meget realistisk. Slå ham for helvede! Magnus looter, altså! Magnus var ret, der var faktisk nogen. Han er solo. Jeg lader. Come back here, boy! Bag. Han er low. You can run forever. Light him up! Jeg ramte ham! Ja. Gud, vi skal finde ud nu. Men vi skal... Der er kun én rød portal. Gud, jeg kommer lige om lidt. Okay. Daniel, du går ikke hen til portalen, vel? Daniel?